We made it out of Sodom and Gomorrah. We stayed afloat all through the mighty flood. But we still lie and cheat, we beg, steal and borrow. At times we even shed holy blood. Iniquity makes pure hearts dark and dirty. And I'm longing for a light I've never seen. I'm up all night with Dante and Capote. By dawn I'll open Judges 19. Dommerbogen 19. Jamen det kræver måske en lille forklaring, fordi det kom så egentlig af, at min gamle ven, vores fælles gamle ven Søren E. Jensen, som jeg plejer at sige, han er punker emeritus og hjælpepræst i Hvalsø. Han har tidligere, han er en af de få, der kan komme idéer, som rent faktisk bliver til sange, jeg skriver. Det tror jeg nogle gange, så begynder han at tage det for givet. Og så sagde han til mig for nogle år siden, at jeg skulle skrive en sang om Dommerbogen 19. Fordi det var det mest modbydelige og bestialske kapitel i hele det gamle testamente. Eller rettere sagt, han sagde, det, du tør ikke skrive en sang om Dommerbogen 19. Det var faktisk sådan, han sagde det, tror jeg nok. Og så tænkte jeg selvfølgelig tør jeg det. Men der gik noget tid, hvor jeg summede over det, hvor jeg gik og tykkede på den. Men Dommerbogen 19 handler om mange forskellige ting, men Dommerbogen 19, den episode, som sangen tager udgangspunkt i, og som Søren E. også ligesom udfordrede mig i, det er historien om en levit, altså en mand fra Levis stamme i Israel, som rejser med sin konkubine i nogle oversættelser af hans hustru, hvor at... Han har en hustru, har han ikke det? Det er lidt forskelligt, hvor man fordi der er mange forskellige bibeloversættelser. Konkubine er jo netop en slags kvindelig slave eller kvindelig træl. Men han overnatter et sted, hvor at der er nogle mænd, der vil trække ham ud og voldtage ham. Og på den måde bliver sangen sådan lidt en, eller ikke sang, men det bibelsted der er en, det refererer lidt tilbage til Sodom og Gomorra med sodomi netop. Og så sender han sin konkubine ud i stedet for, hvor de så ødelægger hende fuldstændig. Og husverdens unge jomfrudatter. Ja, præcis. Det er noget frygteligt noget. Ja, det er totalt respektløst. Ikke? Og så den næste morgen, så tager han konkubinen med. Det fremgår ikke, om hun er død på det tidspunkt, eller bare døende. Og på æslet rider hjem, og da de kommer hjem, så skærer han hende i 12 stykker, og sender hvert et stykke til, eller sender et stykke til hver af Israels 12 stammer. And that's it. Og det er jo fuldstændig absurd, men jeg tager udgangspunkt i, at dels at det er, altså hvor modbydeligt det er, hvor den her forfærdelige verden det egentlig er, der bare ødelægger et menneske på den måde, men samtidig er det jo også en verden, der har brug for noget. Så der er også en offer, altså hendes offer kommer til at repræsentere et eller andet. Og så ser jeg, og det er noget, jeg har talt med Søren E. om også, inden jeg skrev sangen, at eller han foreslog, at man kunne se det som et Kristusmotiv, simpelthen. Men sådan umiddelbart, jeg læste den lige i går aftes, altså det er jo sådan en totalt udknaldt historie, og sådan noget, der giver religioner dårlige rygter, og sådan noget, folk de kan sidde og google og, hvad hedder det, paste og sige, se, sådan er de der. Jamen, det er sandt. Det er sådan, man kunne også sige, sådan er mennesker. Vi er nogle modbydelige sataner. Jo, men altså... også mere ateistisk, vil jeg sige, at det der, det er noget vanvittigt religion. Det der religion, det skal ikke have plads i det offentlige rum. Det skal vi ikke, det giver ikke anden ballade. Ja, men det er jo ikke en religiøs historie. Det er en religiøs historie. Ja, det gør den, men det er jo en beretning om, den handler jo netop om bestialitet, om noget bestialsk, som så, der kommer en krig efterfølgende, på grund af det her, muligvis. Længere frem i Dommerbogen. Så det er jo ikke fordi, at den forherliger jo ikke, at hun bliver ødelagt. Det mærkelige i historien er det der med, at man offrer kvinden for mandens dyd, eller hvad det nu er. Og det virker jo ekstra bestialsk i virkeligheden. Ikke? Men det gør hende så, altså i min sang bliver hun jo helten, kan man sige.
og så er der så i sangen er der så andre, der på en eller anden måde bliver pangdanger til hende. Jeg tager fat i den gamle Frankie and Johnny folkehistorie, ikke? Ja. Hvor der er en kvinde, der skyder sin mand, fordi hun er sammen med en anden. Og hvor hun på en eller anden måde bliver betragtet som helten også, når hun går op på, skal fortet og skal henrettes bagefter. I just gave in to cowardly temptation. It all reminds me of Judges 19. Slice her ravaged body in 12. Distribute her to all of Israel. A needy world of sin. Every day I aim, but most days I miss. I just pull the trigger and run the risk. A man's gotta do what he does best. Every day I aim, most days I miss. Er det den anden sang, den der med ham, der hele tiden rammer forkert? Hvad hedder den? My Aim? Everyday I Aim. Ja. Altså, det kan man jo høre som både en total kikset fyr, eller en meget ydmyg mand. Og gæt på. Ja, eller begge dele. Altså, det, hvis jeg skal placere dig der, så tror jeg, du er den ydmyge mand i det. Og ikke så kikset. Det var da pænt sang, var det ikke? Jo, det var meget pænt sang. Ja. Ja, prøv lige at forklare om den der sang der, om denne stakkelsmand der, der gør sit bedste, men er hele tiden med ude. Jamen altså, det som sangen handler om, er jo, at vi bliver nødt til at tage sigte hver dag, ikke? Vi bliver nødt til at prøve kræfter med livet, velvidende, at vi ofte ikke gør det, som vi håbede, vi ville gøre det. Men vi bliver nødt til at gøre det alligevel. Helt banalt, så skrev jeg faktisk sangen efter, at jeg skudt forbi på en fasan. men du ved, altså, det bliver jo så et billede på, eller et billede, kan man sige, men jo også, det er jo ikke kun et billede, det er jo den skinbarlige sandhed, at vi må sigte på, i konkret forstand og i mere overført forstand hele tiden. Ikke? Men Stig, hvorfor så ydmyg? Fordi der er nogen, der siger, at åh ja, hvad fanden, man kan ikke vinde hver gang. Nej, men jeg ved heller ikke, hvor ydmyg den er. Fordi det er jo ikke en sang, der handler om at give op. Den handler jo netop om at fortsætte ufortrøden, som Per Højholt sagde, at man skal erkende det umulige i sit forhaven, og så fortsætte ufortrøden. Det sagde han om kunstnerens job, men det er nok også i virkeligheden menneskets liv, ikke? Så er på den måde. God is almighty, could he ever make a stone too heavy for himself to carry? If I were lost in the rain, far from home, could I count on you to spread your wings and shield me? Beware of false prophets, beware of falling rocks. Life is a duty and a paradox. An eye for an eye, a kiss for a kiss. Every day I aim, but most days I miss. Every day I aim, but most days I miss. Sinner man, where you gonna run to? Sinner man, where you gonna run to? The sun is black, the moon's like blood. Rivers boiling in a flood. Glory.
the city hall where the word is free, to the hallowed grounds of democracy. Glory my, oh glory me, it's all crumbling, don't you see? Sender mig ind. Der er du i gang med noget parafrasering over en gammel spiritual, eller, fordi jeg synes godt, jeg havde hørt det der før. Nu kan jeg så slå op, der er en, der hedder det samme med Nina Simone. Og ja, det er gamle, det der i gamle dage hed Negro Spiritual. Det må man så ikke sige nu, men en sort spiritual fra USA, ikke, som Nina Simone måske har lavet den allerflotteste version af, og mange andre. Jeg var i USA i 2017, skulle skrive en sang sammen med den kanadiske sangskriver og banjo-spiller Kaya Cater. Og hun går meget op i de gamle folkesange, som jeg jo også gør, så der havde vi virkelig fælles referenceramme, kan man sige. Og så sad vi og spillede den, og så foreslog jeg, at vi kunne prøve at lave en sang, der ligesom, jeg vil ikke sige opdaterede den, men gentænkte den på en eller anden måde. Og det gjorde vi så. Det er jo en sang, der kalder på eller anråber Sinnerman, hvem så end The Sinnerman er. Sinnerman er jo os alle sammen, ikke? Og så går den så fra Sinnerman til Civil Man, som er den, altså, den del af os, der gerne vil prøve at tage del i det civile samfund, eller opføre sig civilt over for hinanden. Og så går den til den globale mand, der tror, han kan rumme verden i sin SoMe verden eller sin mobiltelefon. Og så er det bare mørkt. Så er det mørkt, og det er den ensomme mand, som prøver at finde sig selv i spejlet. Og der er den dumme mand. Det er også os alle sammen. Og så det sidste, så er det den dødelige mand. Det er en sang, der ikke tilbyder et svar, sådan set. Den råber. Man står med altid det spørgsmål, hvor vil du løbe hen? Hvor kan man løbe hen? Det må man jo forsøge at svare på hver især. Men hvis vi tager The Civil Man, altså, jeg tror jeg lige, du runder den af med, at han går hen på torvet, hvor der er en demokrati, som han kan blande sig i, men du lige kommer med en moral eller en pointe om, kan du ikke se, det er fuck det der demokrati, eller hvad? Nej, jeg ved ikke, om demokratiet er jo den bedste af alle dårlige styreformer, ikke? Men man skal ikke tro, at man kan finde en eller anden... Man tror, man har sit på det tørre, det har vi ikke. Det har vi ikke i nogen sammenhæng, grundlæggende set. Altså, når det handler om politik, altså, det er sgu godt ramt. Der er ikke nogen, der har noget på det tørre. Der er ikke nogen, der ved, hvad fanden der sker herfra nu og frem efter, hvad vi måske mere troede, vi vidste for 5 eller 10 år siden. Det er sandt. Vi skrev den her sang i 2017, og den er på en eller anden måde blevet mere og mere... Vi lever i vanvittige tider. Trump er stadigvæk in the office. Ja, han har vundet, siger han. Altså, vi har Trump, vi har identitetspolitik, vi har magtfuldkommende politikere herhjemme også, ikke? Altså, jeg synes, vi er... Nej, Sokrates var jo også bekymret for fremtiden, ikke? Det er der jo heller ikke noget nyt i, men altså, jeg synes godt nok, det er en fremmedgørende og fremmedgjort verden, vi lever i, på mange måder. Lonely man, where you gonna run to? Lonely man, where you gonna run to? Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of them all? Glory my, oh glory me, it's all broken glass, you see. Mortal man, where you gonna run to? Mortal man, where you gonna run to? You stretch the wrinkles on your skin, but you still owe a wage of sin. Glory my, oh glory me, and you will have to pay. Sinner man, you can't run.